babykonto i Provinsbanken. Og lykken er at få en høj rente for de første 50 kroner på kontoen. Og lykke er at få en gratis billedbog 4 gange om året. Og lykke er at få et kort på sin 1-års fødselsdag fra Provinsbanken. Og lykke er at få en meget grønne i stabile farver. Og lykke det er at komme til vuggestuefest med Provinsbanken. Og lykke er at vide, at Provinsbanken gør så meget for de nyfødte. Pigen har lidt held. Lykke er at drikke mælk ud med godvinder. Lykke er at få noget tøj, der er skide smart. Lykke er at gå på disk og have det ret. Lykke er at få de andre til at gøre store øjne. Men alt de kender banken godt, tror ikke at den er dum som snart. Et omvendt Mona Lisa smil i holografisk stil. Lykke er at være ung og særlig nu. Lykke er at være med i årets klub. Lykke er at få et kort så smart som ingen andre har det. Lykke er at få 28 gange så meget rente som alle de andre. Ja, altså for de samme penge. Bare fordi du er ung. Lykke er at vide, at din bankrådgiver har slugt en hel energibombe. Lykke er at få en lektiebog med crazy sider, som ikke en kæft forstår noget af. Lykke er at få en selvlysende ung nu, tror jeg. Den er så trafiksikker om dagen. Lykke er at komme til sodavandsdiskotek med Provinsbanken, hvis man altså bare kunne få en øl. Lykke er at kunne vinde en plade med et helt ukendt orkester. Og lykke er at være med i konkurrencen om at lave den bedste Ung Nu-film. Om Ung Nu. Lykke er at vide, at Provinsbanken gør meget i år. Nu er jeg blevet en
stå på mine ben. Jeg nærmer mig de 100 år, hvis det en dag forslår. Lykke er, at man kan tage det lidt med ro. Lykke er at være i live begge to. Lykke er at se tilbage på mange gode minder. Nemlig. Lykke er at kunne se frem med uden frygt. Lykke er at kunne leve lun og trygt. Lykke er at få en lærerecept på mange store snapse. Men hvor kan man i banken gå, når man er gammel som kun få? Og hvem en bank vil have dig, når du ryster, når du står? Lykke er, når banken siger, kom til os. Lykke er, når man er købeskat på klods. Lykke er, når man som pensionist kan få nogle høje renter. Lykke er at få projekt 99 konto i Provinsbank. Kontoen for alle dem, der er fyldt 99 år. Ja, mor. Lykke er at være sikret et lån allerede, når man fylder 105 år. Lykke er at kunne deltage i en konkurrence om at finde på det bedste navn til projekt 99 konto. Den vinder du, mor. Den vinder du, mor. Lykke er at vide, at første præmien er et gratis ophold på et plejehjem efter egen valg. Anden præmien er en helt ny hofte, indopereret helt gratis på Mødmægklinikken. Ja, mor. Lykke er at få en ny spacerestok i stabile farver. En såkaldt pensionist-Porsche. Lykke er at komme til bankospil med Provinsbank. Der får man nogle brikker at følge rundt med. Lykke er at vide, at Provinsbank gør så meget for den, der er fyldt 99 år. Ja, mor. Fra start til slut, ja, hver dag, er kommet der træt i banketag. Jeg læser hver en drøm, jeg har, og kender altid svar. Lykke er til hver tid at have en bank. Lykke